Det vi skal til at se lige om et øjeblik, det er tre seje iværksætterteam, som skal præsentere deres iværksætterideer stående i isvand til livet. De skal pitche deres idéer for tre udvalgte dommere, og der skal de pitche alle sammen for 25.000 gode kroner, givet af Fonden for Entreprenørskab og Tuborgfondet. Vi hedder Jordnær Film, og jeg hedder Anne, og mit navn er Josefine. Og vi laver reklamefilm med respekt for miljøet. Og så fungerer vi som rådgiver til film- og mediebranchen i at gøre deres produktion mere bæredygtig. Mange af jer, I tænker sikkert over, om den mad, I får i munden, den er økologisk eller klimavenlig. Men har I nogensinde overvejet, om det, I spiser med øjnene hver dag på skærmen, det er bæredygtigt produceret? Hej, jeg hedder Jakob. Jeg er en af co-foundersne bag virksomheden Yieldmore. Og i Yieldmore, der arbejder vi med fødevareproduktion i 3. verdenslande. Helt konkret, så er vi ved at udvikle en video-app. En oversimpel video-app med best practice råd til small-scale farmers. Først i Nigeria, så i resten af Vestafrika, og så ellers alle udviklingslande. Der er altså en række store og komplicerede problemstillinger at tage fat i. Men en grundlæggende og vigtig udfordring bliver ofte overset. Landmændene mangler den nyeste viden om de bedste landbrugspraktikker i dag. Jamen, jeg hedder Mads, og sammen med Christine, der er vi begge to co-founder af firmaet Eskov, som er en virksomhed, som der er ved at producere en håndholdt symaskine til at behandle sår, og lukke sårene sammen op til 10 gange hurtigere, undgå risiko for stikskader, og så er det så let, at det ikke behøver at være lægen nødvendigvis, der håndterer opgaven. Jeg er medicinstuderende og co-founder af firmaet Eskov, og vores mission er at lave en nemmere, hurtigere og sikrere måde at sy sår sammen på. Ja, vi har aftalt, at vi ligesom fordeler det lidt. Så først og fremmest så flot, alle sammen simpelthen så dygtige, flotte pitches, I er knalddygtige, og det skal nok gå rigtig godt, uanset hvad jeg siger. Og det har været en fornøjelse at høre på. Vi har valgt den, som har den største impact på verdensmålene. Så vinderen, det er Yieldmore. Ja, jeg har lige vundet 25.000 kroner. Og det er jeg super glad for. Det er vanvittigt fedt. For det muliggør, at vi nu kan tage skridtet videre og få appen ud til endnu flere små vegetable clusters.